Den optager nu. Kan den overhovedet trække det? Jo, det kan den sgu godt. Og det er godtænkt, at de dritter der. Men det er ikke fordi, der er for meget vægt på. Den kan ikke trække det, vel? Nej, prøv lige at bakke. Den kan godt gå frem. Det vil sige, den er fin nok med at trække det fremad, men den kan bare ikke bakke. Nej. Det vil sige 18 kilo, det er lige i overkanten for den. Men jeg er eddermame chokeret over, at de ikke følger mere. Jeg kan godt mærke, at den har problemer. Nå, jeg får lige at zoome helt ind på lavet der. Det siger, at jeg bliver nødt til at spare noget mere op. Jeg er alt for fattig. Den klarer det sgu da meget godt. Indtil videre går det meget godt. Nå, skal vi stoppe her, eller hvad?